Hej med jer, og hjertelig velkommen til at være på kanalen, og velkommen til den her video. Og godmiddag. Klokken den er blevet 12.12, og jeg ville have vlogget fra i morges af. Vi vågnede egentlig ret tidligt, men af for ligesom mig, og så faldt jeg i søvn også. Og så tog det en eller andet, og så vågnede hun, og jeg skulle morgenmad, og ja. If you know, you know. If you don't know, you will know. Når du på tidspunkt får børn, lige så går tiden bare, og så er klokken bare 12.12. Ja, vi tror også, hun samtidig er i hendes første tierspring lige nu. Hun er nemlig i sin femte uge. Hun blev en måned forleden i mandags, og ja, på lørdag så er hun 5 uger. Så vi tror, hun er i sit første tierspring, og det kan vi godt mærke på hende, fordi hun er en del mere pylret. Hun sover helt uroligt, hun spiser uroligt, hun vågner ret meget, sådan mere end hun plejer, altså i løbet af hendes søvn, og helt vildt ked af det. Så det tager også lidt, hun har virkelig brug for tryghed, hun hænger lidt mere på mig. Det lyder så rigtig hyggeligt, men det tager også bare tid. Så nu sover hun. Helt tilfældigt, så ville jeg bare lige, jeg trængte lige til at børste mine tænder, så ville jeg bare lige have gået op og børste tænder. Og så var tørretumblen i gang ude på badeværelset, og så faldt hun tumblen i søvn igen. Så jeg tog chancen og hoppede i bad, og derfor så vådt hår, og det lykkedes. Så vågnede hun så godt nok lige lidt efter, og nu har jeg lagt hende i slyngevuggen, så nu sover hun videre. Jeg tror, det er godt til hende, for jeg tror, det er ret hårdt for kroppen at være i det her tierspring. Hvis ikke I ved, hvad tierspring er, så hold the good up. Men første tierspring betyder egentlig bare, at hun lige så stille begynder at opdage mere, og sanserne udvikles. Hun går fra, at hun ser sort-hvid, til hun, tror jeg, ser farve, og der sker i hvert fald meget mere. Og vi kan tydeligt mærke på hende, hun oplever mere, eller hun opdager mere, at hun har fået øje på hendes hænder nu. Og vi kan også mærke, at hun har meget mere øjenkontakt. Og det er sgu nok lidt hårdt for sådan en lille en at komme ud og bare have ligget derinde i det der hulerum så lang tid, og så nu komme ud for det første, og så lige så begynder bare at ske meget mere. Så det kan vi tydeligt mærke på hende. Men tanken er egentlig i dag, at jeg vil ind til, eller til byen, skulle jeg sige, det er ikke til byen, men jeg vil ind til, der er sådan et område her i Silkeborg, hvor at der ligger en Føtex og Netto og en Baby Sam og sådan, ja, en masse forskelligt. Og vi skal nemlig både lige handle lidt i Netto, skal normalt, og så skulle jeg ind i Baby Sam, fordi vi mangler blære. Men nu sover hun, så nu vil jeg lige vente, tænker jeg, til hun egentlig har fået noget mad, og til hun har fået en ren blæ, så kan vi tage afsted. Så jeg vil også lige gribe chancen og lave mig noget frokost. Så det var min plan her, jeg blev lidt sulten, og jeg tænker, at jeg bare sådan lige bækser en salat, pastasalat, ting sammen. Jeg har sådan noget pasta og noget skinke, og så har vi lidt forskellige salat, sådan gurker og salat og så videre. Så det vil jeg lige prøve at nå bække sammen, inden hun, jeg skal ikke lure, om hun tager de der 3 timer. Jeg tror, det hjælper lidt hendes slyngevuggen. Så må vi lige se, og så har jeg fået en pakke ind fra Sarah, en kæmpe pakke med en masse tøj, jeg har bestilt fra deres sale. Så jeg tænker, at vi skal åbne sammen. Så nu skal jeg lige lave noget frokost. Så fik jeg lavet mig et stykke stort salat med alt muligt blandet fra køleskabet. Og så skal jeg selvfølgelig have drukket en masse vand på den der. Så det vil jeg lige skynde mig at spise, inden at hun måske vågner. Man ved aldrig. Det er sgu sådan lidt et tæt, om, ja, om der går en time, to, tre, nu er det 4. I nat der tog hun. Det går 5 timer i streg. You never know, at jeg faldet i søvn på sofaen, så nu hopper jeg lige ovenpå og har taget en arm med, sådan så at hvis hun vågner imens, jeg prøver at filme det her lille haul, så ja, så må jeg hoppe ned til hende og afbryde. Nu må vi se, om jeg kan lov til at filme det hele, men i hvert fald, så har jeg fået en kæmpe pakke hjem fra Sarah, som jeg tænkte, at jeg ville åbne med jer. Jeg vil sætte nemlig en masse på sale, også noget, der ikke var på sale, tror jeg, for en gang i sidste uge. Jeg har faktisk næsten glemt, hvad jeg bestilte. Sådan der. Men jeg tænker, jeg vil åbne lidt mere, for at se, hvad jeg havde bestilt. Okay, det er naboen, der larmer. Jeg var sådan, hvad er det, der larmer? Sådan, det lyder ikke som af. Det er naboen, der er ude på trampolinen. Super duper. Nå, men som sagt, så tænker jeg, jeg vil åbne pakken med jer og se, hvad der er i den. Og ja, så tager vi den derfra, til om jeg kan få lov til at filme det hele, eller om jeg lige må pause med vejs. Men I kan i hvert fald godt stå der. Og det her, det er today's outfit. Skal jeg lige komme med en lille disclaimer, så har jeg faktisk tabt næsten alt vægtningen. Det synes jeg er vildt. Det er gået sindssygt stærkt. Så jeg kan passe mit tøj igen. And I'm so happy. Det er som at få en helt ny garderobe igen. Det er så nice. Og så er der selvfølgelig mit, ja,
favorite new accessory. Nå, men to the package. Jeg tror lige, at tage den stol her med. Så jeg kan åbne den. Og det gør vi. Sarah kører nemlig rigtig meget sale for tiden, og jeg føler, at der skal ske noget nyt med min garderobe. Selvom jeg lige har sagt, at det er ligesom at få en ny garderobe og kan passe i tøj igen, så føler jeg, at det er bare sådan, der skulle ske noget nyt. Nå, det første, jeg hører op, det er i hvert fald noget for sale, fordi det har jeg i hvert fald ikke købt nu i forhold til at have på den endnu. Men det er denne her sorte strik, som jeg tror var sat ned med halv pris og sådan noget. Jeg har ikke givet sat meget for den. Jeg kunne simpelthen ikke sådan, jeg har ikke så mange sådan sorte striks, så derfor så tænker jeg, at den her, den var meget nice. Den er godt nok lidt tykkere end jeg regner med, men nu må vi lige se. Nu skal jeg lige prøve et tidspunkt. Og det næste, det er denne her sindssygt fine top, som jeg dog har købt den i en medium. Det har jeg. Den ser godt nok lidt stor ud. Det er altså sådan risky, om jeg er en small eller en medium. Men det er så denne her. Og så har jeg glædet mig så meget til den her. Jeg er så spændt på, om jeg kan passe den. Det håber jeg virkelig, jeg kan. Men jeg bestilte lige en small. Igen, det var det der med small, medium. Hvad kan jeg lige passe? Men jeg har selvfølgelig bestilt denne her denim kjole i lang. Og den tror jeg faktisk godt, jeg kan være i. Måske lidt varmt endnu, men jeg synes, den var så fed. Og den her var nemlig sat ned til halv pris, tror jeg. Så bestilte jeg også denne her hjem, og det var faktisk fordi, det ikke så længe siden, jeg fik en pakke fra Sarah, hvor at de havde shortsen til. Men den her vest var ikke kommet nu, og det er den så nu. Og jeg har bevidst ikke lige taget shortsen frem endnu og brugt dem, fordi jeg vil kun gemme dem, eller beholde dem, hvis det er, at sættet er nice sammen. Men det er altså denne her, og jeg har set det overalt, men så har folk den her på, og så har de shortsene til, og så er det sådan et sæt. Og det synes jeg kunne være mega cool. Ikke at vejret til det overhovedet, men ja, det bliver vel vejret til det på et tidspunkt. Og så skal vi forhåbentlig på ferie til efteråret. Så det er nice, jeg skal prøve sættet og se, om det sådan kan noget sammen. Og så er der faktisk også lidt til A, men så er det den sidste. Og så er den sidste til mig. Det er lidt et sats, men nu må jeg se, den var også på sæt. Jeg synes, den var fed på modellen, men det er altså denne her gule sådan strik. Trøje, t-shirt-agtig, og det var faktisk til sådan et par her, som modellen havde den på til, og så var den ligesom sådan her. Jeg tror godt, det kan noget. Måske, jeg ved det ikke lige, det skal jeg lige prøve, men rimelig nice. Det er et sats, men den skal vi prøve, den var også sat ned. Og så var der to ting til A, som også er sat ned. Der går lidt tid, for hun kan passe det, men jeg kan også ikke stå på det. Så rart, når de er sat ned til børn, så er det vitterligt, altså det koster ingen penge. Men jeg har først og fremmest købt de her hørbukser, eller hvad det er. Ej, det er ikke helt hør, men det ligner lidt sådan nogle her. Jeg synes, de var så nuser. Der går altså tid for at passe. Det er altså størrelse 6-900. Men så rest er lidt småt i størrelsen, har jeg fundet ud af. Så ja, der går nok lidt på 100, men jeg tænkte, det passede så fint. Og det samme med den her. Det er altså også en størrelse 6-900, men det er så fint, fordi at så passer det til, når det bliver efterår og vinter. Jeg har så købt den her lille jakke. Men lidt nuser. Jeg synes, den var her cute. Jeg kunne ikke stå for den. Så den skulle hun også have. Altså, hun har sådan en bedre velrum, jeg har. Men jeg kan godt lide at købe tøj til hende. Så det var altså lige alt fra mit Sarah haul. Jeg får sindssygt meget lyst til at prøve den der denim kjole. Det tror jeg altså lige at gøre, fordi jeg skal selvfølgelig prøve det hele. Og hun er ikke vundet endnu. Så okay, jeg hopper lige denne kjole, og så kan vi se, om den er nice, om den passer, om jeg skal bruge den. Nå, jeg er gået i gang med at prøve, og det er den første. Altså, det er ikke, fordi jeg ikke synes, det kan noget sådan sættet, men jeg får den ikke brugt. Det tror jeg simpelthen ikke på. Jeg synes, det er cool på nogen, men ikke på mig. Så i stedet for, at den bare skal komme til lægskabet, så tænker jeg, at den ryger retur. Så er der den næste. Det er den sorte strik. Og den er faktisk meget fin. Altså sådan, jeg tror, jeg har givet 150, måske 120-25 kroner for den. Og den tror jeg faktisk, jeg bliver ret glad for til vinter. Som sagt, så har jeg ikke rigtig nogen sorte strik, sådan sort. Så den er da meget nice, tænker jeg. Det er godt nok lidt varmt lige nu, men ja, det kan sgu godt gå. Og hvis I lige skal på shortsen, så er det altså også for Sarah. Også på deres sale. Anden gang nu, at jeg køber deres sale. Så kom jeg i sættet, og
Det ser sådan her ud. Jeg synes jo faktisk, det er meget cool. Altså, bortset lige fra, at man sådan... De er lidt gennemsigtige. Det kan man godt fornemme. Nu har jeg så sådan nogle blålige underhakker på, men... Synes jo faktisk, det er meget cool. Det kan jeg godt med. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg sådan... Det er meget sommer, så jeg skal lige finde ud af, hvad jeg kan have indenunder. Men måske bare en top. Eller noget sådan, uden man ser det. Det ved jeg ikke lige. Den skal lige... Jeg synes, den her er mega fed. Jeg tror, det er dem hernede, der sådan gør mig lidt i tvivl. Shortsene. Jeg tror bare ikke, jeg får brugt den her, hvis ikke det er et sæt. Det skal jeg lige... Det skal jeg lige tænke lidt over, tror jeg. Og så har vi også toppen. Den er... Altså, jeg synes, den er meget sød, men... Jeg er sgu bange for, at jeg ikke får den brugt. Det må jeg være ærlig at sige. Den er sød, den passer fint i størrelsen. Specielt fordi, at de her er selvfølgelig blevet et større kvæg. Jeg har fået en babs. Men ellers så, ja. Jeg tror sgu ikke. Det tror jeg. Jeg tror ikke, jeg får den brugt. Så den tror jeg også ryger tilbage. Selvom at den er meget sød. Og hvis ikke man tror, at man får det brugt, så skal det retur. Og så kom jeg i denimkjolen. Og jeg synes, den er mega fed. Det gør jeg virkelig. Men... Jeg er sgu lidt bange for den lidt for lille. I det her robe. sådan, når jeg gerne vil frem, så er den sgu lidt tight. Den passer i det her nede. Her den da lidt for stor. Så der gad jeg godt, den faktisk havde været endnu mere sådan ind til taljen. Men tror sgu ikke, jeg får den brugt. Så tror jeg, det er bedre at prøve at finde en nederdel. Den er nederdel i lang. Nå, så den rører altså desværre retur. Hvis du synes, at det var nogle fede sager, så skal jeg nok lige prøve, at jeg kan finde linket til den nede i, og sætte den ned i boksen hernede under. Det er ikke sikkert, jeg kan, fordi det er sale, og jeg ved meget, at deres sale er røget sådan her. Men jeg skal prøve at se, om jeg kan, og så kan det jo ske, at ja, nogle af de her sager, de skal hjem til dig i stedet for. Jeg sender i hvert fald den her retur. Det er jeg nødt til. Det har det godt nok været svarmt. Puh, nu skal jeg tilbage i mit eget tøj, fordi at A begynder at... Jeg kan høre, hun rumsterer, så... Jeg skal ikke stå i alt muligt andet tøj, hvis hun lige pludselig skal op. Så jeg beslutter mig. Jeg beholder den sorte strik. Og så beholder jeg det her hvide sæt, fordi det var ret nice. Og så sender jeg den sorte, den gule og den her cowboy tilbage. Jo, der var også lige en chance for at få noget farve ind, men den er så lidt mere gul, jeg også lige har regnet med. Jeg håber, den var lidt mere lysegul i det. Så det er dagens beslutning. Hej. Jeg er hjemme. Og hold op. Jeg vil ikke tage af med, når hun bliver med at sove. Det er lille mus. Vores lille mus. Smil. Sig noget. Gør noget. Er du træt? Mhm. Har du været en lang dag på arbejde? Igen i dag. Igen i dag. Så nu kører jeg bare lige selv, for nu er Jeppe kommet hjem. Så kan jeg godt lige hurtigt trille ned og handle. Og skal lige normalt, og så kan jeg lige aflevere en pakke også. Så det gør jeg bare lige. Så kan jeg også lige få små en halv time for mig selv. Det er jo det gode ved, at hun også tager flaske. Det er, at Jeppe godt kan være hjemme med hende. On his own. Let's go. Pakke afleveret. Next stop. Normalt. Jeg tror, vi tager normalt først. Og så Netto. Ja, det er det, vi gør. Nu skal I bare til løjer. Jeg fandt nogle sjove ting i normalt, som jeg bare måtte prøve. De har nemlig fået nogle flere af de her dadler med sådan noget smag. De har fået den her creamy peanut butter. Så har de fået den her med cookie dough, og jeg ved ikke, om det er bare mig, der sådan er late to the hype, men vi smagte de der med cola og fersken. Jeg håber, det er den med cola, ikke den med fersken, den var ikke så god. Men nu tænker jeg, at vi skal prøve dem her. Og så fandt jeg altså også sådan nogle, hvad hedder det, bananskum med mørk chokolade og rabarber hindbærskum med mørk chokolade. Dem skal vi også lige prøve. Jeg tænker, at vi lige starter med de her True Dates. Jeg skal lige smage den her med creamy peanut butter. Det dufter bare hele bilen. Det ser sådan her ud. Det er sådan lidt mere naturligt. Med peanut butter og dadel sammen. Den er god. Den kan jeg godt lide. Den er faktisk bedre end både cola og peach. Og så til the cookie dough. Det er lidt specielt. Det må være meget sødt. Så sådan noget. Det smager bare slik. Altså, jeg kan bedre lide begge dem her, end jeg kunne lide cola og fersken. Men her den her med peanut butter,
Den er helt sikkert bedst. De andre to, dem smager lige når jeg kommer hjem, for nu skynder jeg mig lige køre Netto. Så jeg kommer hjem til lille A og Jeppe. Jeg er kommet hjem efter at have handlet. Det blev lidt hektisk, da jeg kom ind i døren, fordi så vågnede af og var sulten. Og så skulle vi skynde os at lave aftensmad, fordi Jeppe skal ud og køre på motorcykel. Jeppe skyndte sig i gang med maden, og jeg fik ammet af, så alt er godt. Så er der lavet fladbrød. De lyder godt nok ind. Hold da op. Skulle de varmes? Er vi sikre på det? Nej. Det tror jeg næsten ikke, de skulle. Nå, whatever. Så lækkert ud dog. Mm. Og så ligger Ali her. Hej. Hej. Du ser fin. Ja. Og du har sået en lang lur. Ja. Hvad er det for noget med et kamera lige i hovedet? Wonder, at jeg har haft lidt ondt i maven. Det er en kamerasys med sin far. Se de ben her. Ja. Hej. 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 Jeppe, han er stadig ude og køre motorcykel. Han har skrevet, han er på vej hjem. Ja, han er skrevet, han er på vej hjem. Ja. Så vi ligger lige her og hygger os lidt. Hej. Hun vågnede lige, hun tog lige en lille powernap igen. Ja, det gjorde det. Lisa. Og nu havde jeg faktisk tænkt mig, at jeg lige ville spise mig den her. Jeg fandt nemlig, da jeg var i Netto, en Toblerone cheesecake. Det lyder jo sindssygt lækkert. Og for det skal jo løgn, så skulle vi også smage dem her. Dem her skal vi smage. Ja. Yeah. Så, måske vi kan sætte det her. Ej, dit hoved kommer i vejen. Det går jo ikke. Sådan der. What an angle. Sådan der. Så, skal vi smage den her? Skal vi smage den her? Først er det den her med rabarber og henbær med mørk chokolade. Du kan godt lide den lyd, ikke? Ja. De er meget gode. Det er mørk chokolade. Det smager meget godt. Nu tror jeg, jeg får mig selv. Det kan jeg ikke lide. Den brød ikke mørk chokolade. Og så den her med banan og mørk chokolade. Ja, han keder det, fordi jeg kun købte noget mørk chokolade. Jeg skal have ham til at smage de der dadler. Ja, vi skal have ham til at smage det med dadlerne, ikke? Ja. Smag det med banan. Det smager meget godt. Altså det smager bare af... Tag på lige sutten der. Det smager bare af en skumbanan. Ja. Er de sundere eller et eller andet? Nå, de er plantebaserede. Det havde jeg lige mistet, det var det. Ja. Hvad kigger du på? Er der spændende bag mig? Nå. De smager godt. Nej. Smiler du lige lidt? Smiler du lige lidt? Ja. Så skal vi bare lige smage den der Toblerone. Ja. Skal vi smage Toblerone i cheesecake'en? Så lad os smage den her. Altså, det smager meget godt. Jeg havde nok lidt forventet. Jeg ved ikke noget mere. Noget andet. Det smager meget fint. Nu vil jeg. Eller jeg vil spise den der Toblerone cheesecake. Ja. Og så skal vi snart til håndbold. Og så håber jeg, du gider at sove. For en gang skyld. Så vi først skal i seng klokken 1. Ligesom vi har været de sidste par nætter. Ja. Og så tror jeg, at vi filmer videre i morgen. Hvor at A skal til 5 ugers undersøgelse. Jeg skal ikke først med 5 uger allerede. Lige om lidt. Godmorgen. Det er blevet fredag, og
Jeg har sovet længe i dag. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for hende. Men hun har sovet til lidt over 8, og havde kun en times opvågning i nat. Så når vi da lige sovet sådan noget, det ved jeg ikke, 8,5 time eller sådan noget. Totalt set. Så that's amazing! Nu har jeg faktisk lidt travlt, fordi vi skal ud af døren. Vi skal nemlig til 5-års undersøgelsen i dag. Nå, det er brugt sikkert. Vi skal til 5-års undersøgelse, og jeg kan ikke forstå, at hun er 5 uger i morgen. Det er gået sindssygt stærkt. Men det er hun, den lille mus. Så vi skal ind og se, om alt er tip-top. Det går jeg stærkt ud fra, det er. Fordi at jeg synes ikke, det virker til, at hun fejler noget. Så det tænker jeg, det er. Mit kamera, det blinker og er ved at dø for strøm. Så jeg har lige hentet den her, og så vil jeg skynde mig at få pakket det sidste ud i bilen. Og slide af. Og så skal vi bare stige afsted, fordi at, jeg skulle gerne køre nu. Jeg skal lige tænke ud af bilen. Så blev vi færdige til 5 ugers undersøgelse, og jeg vil være fuld i søvn. Hun lavede selvfølgelig en dejlig god blæ derinde, og skide igennem. Det er der, man skal fortælle noget. Og så er hun vokset 1 cm, så nu er hun 55 cm og vejer 4,4 kg. Så en dejlig lille basse, men det vidste vi godt. Hun spiser jo godt, og vi kan også se, hvor til kan hun begynder altså at kunne nå bunden i gang imellem, så det går stærkt. Men nu vil jeg trille ned i byen, jeg har lige lidt, vi skal bytte. I nogle butikker, så tænkte jeg, at vi kunne kigge lidt nu, hvor hun er ved at falde i søvn, og så vil vi komme en tur. Så skal vi købe en iskaffe eller andet. Bare lige tulle lidt rundt, så hun kunne lov til at sove i min lur. Jeg synes, at jeg byder hende og til den ind i bilen igen. Så nu vil vi get going, og så lige tager mig lige lidt til snegnet, fordi jeg er lavet sulten. Vi har købt mig en iskaffe, og nu er vi faktisk ved at være ved bilen lige om lidt. Og nu er det faldet søvn igen. Hun var lige vågen. What are the odds? Fedt nok. Vi har været hjemme i lidt tid, og ja, en del tid, nogle timer faktisk, af hun ligger og sover, og jeg har sat mig herude på terrassen, fordi det er jo et skønt vejr, og tænkte jeg lige kunne nyde lidt her. Jeg startede med at sætte mig i solen, men det var simpelthen varmt. Det var lidt af hormones, jeg simpelthen ikke, jeg sveder som en gris. Og jeg har både lige fået redigeret lidt video, jeg vil have filmet min fødselsberetning, det tror jeg gør. Måske kan den senere i dag, altså. Og jeg skulle lige have sådan læst hele min journal igennem, for at se, om der er noget, jeg havde misset. Sådan tror jeg, jeg har lavet hele og fået skrevet noter. Og så jeg har lige fået læst lidt, også bare lige for lige at koble lidt fra. Nu tror jeg, at hun vågner. Godt nok, jeg kan høre, hun bliver for lidt derinde. Men ja, så er noget bare lige sådan, at det for en gang skulle godt være, og jeg lige kan komme lidt ud, og der lige er lidt ro. Det er meget dejligt. Jeppe, han er også hjemme. Han tager også en lur på sofaen. Det er hårdt at starte på arbejde igen. Så når man nu også bliver vækket lidt om natten, også nogle gange tager aftenerne. Og jeg er spændt på, hun vågner nu. Det tror jeg, hun gør. Det er fint nok. Jeg har både fået læst og fået arbejde lidt på, på YouTube-delen. Så det er bare super dejligt. Vi har ingen planer resten af dagen, så vi tager det bare stille og roligt. Jeg tror bare, vi skal nyde at gå vejr lidt. Jeg har lige fjernet min makeup. Det trængte jeg simpelthen til. Kender I det? Efter sådan en lang dag, så bliver man bare sådan spændt op i hovedet, når man sådan har makeup på. Men nu er maden færdig, og vi har bare kørt den nemme i dag. Vi skal bare have også det. Pølser på grillen og majskolber og hvidløgsbrød. Det blev lige den nemme. Rigtig sommervejr. Smad. Og så er der en, der begynder at opdage, at hun faktisk kan se det her.